Ja, jeg går online på Twitch i dag kl. 14, så vi ses nok der. Lidt kort opdatering her fra Pulsion. Det er stille og roligt, så husk det at være der. Husk det at give mig et like og tommel op og abonnere på den her kanal. Der vil komme en YouTube-opdatering på et senere tidspunkt. Jeg håber, I har en rigtig dejlig tirsdag, så vi ses nok senere. Det er jo så lige en kort omgang her. Skud ud til alle mine homies, og skud ud til min egen kanal, twitch.tv/slagerfromdanmark. Ses der kl. 14. Hej hej.